Jeg sad i dag og vidste ikke, hvad for en video jeg skulle lave. Og så derfor besluttede jeg mig for at gå over og kigge ud af vinduet. Og så fik jeg den idé, at jeg ville gå rundt på hele min skole, hvilket er der jeg er lige nu. Så jeg har lavet en meget smuk tegning over de områder, som jeg gerne vil være på skolen. Det er de forskellige farvede firkanter inden for de områder, der skal være. Og det er altså kun udenfor lige for nu. Og jeg har planer om at starte i det grønne felt, som er parkeringspladsen. Og jeg har 10 minutter, det vil sige, det vil være indtil klokken er 11:07. Og her har vi simpelthen parkeringspladsen. Ja, det var første del af skolen. Og nu tager jeg turen videre over i det orange felt. Men det ligger heldigvis lige over for parkeringspladsen. Så kan jeg bare gå direkte ud her. Nu har jeg lige gået ned i den anden ende af det område. Og nu går jeg over i det røde område, hvor jeg kan gå igennem sådan en lille hyggelig dør. Og det her, det er det røde område. Jeg kan mærke, at jeg får lidt travlt, fordi klokken er 4 minutter over nu, så jeg har 3 minutter. Så jeg løber lige lidt. Og det næste, det er det gule område, som er herovre. Det er også en lille røde område heromme. Støber her. Så er vi om i det gule område nu. Ja. Så videre til næste. Og lad os lige lave det lidt sjovt. Fordi at hvis jeg ikke klarer det, så hopper jeg i min pool derhjemme. Og det er ikke fordi den er varm, for den har ikke noget opvarmning. Jeg går videre. Okay, så løber jeg over i det hvide område, som er den her sådan lille skovting her. Så det er jeg inde i nu. Jeg skal videre til det sorte område, som er derovre. Så jeg skal afsted. Så har vi lige her skov i næste område, som ligger bare videre fremad. Så jeg er i det lille område nu. Hvilket er mellem vores bibliotek og nogle andre klasselokaler. Og så skal jeg op på den anden side. Og nu er jeg snart om med parkeringspladsen igen, som ligger derovre. Og så har jeg sidste område her, som er det blå område. Og der er et område, der er min skolegården. Jeg har travlt. Jeg har 1 minut tilbage. Men jeg er så tæt på. Okay. 30 sekunder. Op ad trappen. Kom nu. Ja. Skolen. Klokken er 8 år. Lige om lidt. Kan man nok ikke se. Men jeg nåede det. Skolegården, det er sådan lidt det hele centrum. Derovre kan man, den dør derovre kan man komme ud til det gule område, som jeg har lavet. Det dernede, det var vist nok det røde område. Det derovre, det var nummer 2 område, jeg var ved. Kan jeg ikke huske, hvad var. Og så ligger de andre områder derom bagved, som kan komme til gennem døren der. Og husk lige at gå ned og like og subscribe, fordi at, det vil gøre mig glad. Og så er I også en af verdens sejeste personer. Og det koster ikke noget, og det fylder ikke noget rigtigt på jeres telefoner, computer. Hvad I nu ser mig på. Skriv også lige noget i kommentarerne, hvad I egentlig ser mine videoer på. Og så håber jeg, I nåede videoen, og så ses vi igen i min næste video. Hej!